GeoGebra video 2. At tegne en funktion gennem 2 punkter. Man skriver sine punkter ned i det her inputfelt hernede. Et ad gangen. Mit første punkt er 1,2. Jeg trykker Enter, og punktet ses her i vinduet, og heroppe ses mine koordinater. Mit andet punkt er 4,5. Jeg trykker Enter, og det kom frem her. Så vil jeg gerne lave en linje, der går gennem de her 2 punkter. Går herop, trykker på linje gennem 2 punkter. Herhen står der, hvad jeg skal. Klik på 2 punkter. Dem klikker jeg på. Sådan der. Herude ses faktisk funktionsforskriften for den linje, der er tegnet. Jeg vil gerne gøre den lidt mere tydelig. Hvis jeg højreklikker, så står der ligning y lige med ax plus b. Den trykker jeg på. Og nu kan jeg se, at min ligning hedder y lige med x plus 1. Det er altså funktionsforskriften for denne rette linje. Hvis jeg har et punkt, der hedder 1,5,2, så skriver jeg det igen op i inputlinjen. 1,5 skal bare skrives som 1,5, men det er vigtigt, at man ikke bruger et almindeligt komma, man skal bruge et punktum. 1,5, fordi det almindelige komma skal bruges her i mit koordinatsæt, og så mangler vi 2. Altså står der 1,5,2. Jeg trykker Enter, og det kom frem her. Så nu har I lært at sætte punkter og lave en linje igennem og undersøge, hvad funktionens forskrift består i.